Men så alligevel, for stat og kirke er ikke adskilt her i Danmark. Folkekirken er under beskyttelse, men dermed også opsyn af Folketinget. Alle partierne har kirkeordfører, som løbende diskuterer kirkens gøren og laden. Det er diskussioner, som, fordi det handler om tro, foregår på et vist filosofisk niveau. Og derfor sætter partierne ikke hvem som helst til at være kirkeordfører. Dansk Folkeparti, de har Christian Langballe. Han er uddannet teolog og udøvende præst. De radikale, de har Marianne Jelved. Hun er tidligere kirkeminister. Det kører. Og så er der de konservative. Deres kirkeordfører hedder Naser Khader. Jamen, han er kirkeordfører. Naser, han har haft nogle ærgerlige møgssager omkring plagiatbeskyldninger og noget med nogle skatteprocenter, han ikke lige kunne regne ud. Men Naser Khader har, for real, en master i teologi, som han fuldstændig selv har skrevet. Og Naser kan vel derfor sagtens deltage i en diskussion om, ja, for eksempel Bibelens skabelseshistorie kontra evolutionsteorien. Ved I hvad? I kan faktisk selv få lov at bedømme. Her kan I se Naser Khader give sin udlægning af netop evolutionsteorien. Der må være en skaber, en mening med det hele. Jeg tror ikke på tilfældigheder. Men evolution er jo heller ikke tilfældigheder. Nej. Og ja. Altså hvis vi stammer fra aberne, hvorfor er der stadig den dag, der er aber? Og hvornår bliver de til mennesker? Den her, den tror jeg lige, vi er nødt til at få skåret ud i pap. Altså, her har vi et evolutionstræ. Det er et glimrende billede på den føromtalte teori. Og den foregår i al sin enkelhed sådan, at vi starter hernede som amøbe splat. Og så gennem milliarder af år udvikler vi os lige så langsomt op til de mennesker, vi er i dag. Og det er faktisk her omkring, der sker noget meget spændende, faktisk afgørende. Så lad os lige zoome en lille smule ind her. Fordi altså, hernede har vi vores fælles forfar, et æbelignende, kravlende dyr. Og det er her, du skal spidse ørerne af sig. Fordi så sker der det, at mennesker og aber ligesom deler sig. Aberne går abevejen. Og menneskene går så en anden vej, menneskevejen. Godt lige tage den igen, altså aberne går abevejen, og menneskene går så menneskevejen. Godt. Og så vil jeg også bare lige sige til de af jer, der ligesom Nasser har købt årskort til Zoologisk Have, i håb om at se det øjeblik, hvor aberne skifter. Det sker ikke. Man kommer til at vende det for dels.